okay, så nu går vi bare ind, vi gør det helt naturligt. Vi skal bare være selv, og du skal ikke opføre dig på den der lidt mærkelige måde, du nej, nogle gange gør. Nej, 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 nej. Og så siger jeg bare, hej Mads, må vi være med i A-holdet? Ja, ej, skulle vi aldrig være med i okay, A-holdet. Ja, okay, okay, yes. Ja. Er du klar? Yes. Vi gør det. Ja. Er du den, der siger det? Ja. Du siger, jeg siger det. Ja. Hej drenge. Gøre det manuelt inden for gymnasiet. Jo, men det kan du også. Skal jeg bare gå? Okay, det gik sgu da fucking godt.